Hej alle sammen. Det er morgen. Jeg har næsten lige stået op. Jeg har lige fået mit hår sat i en hestehal. Jeg fik pakket svømmetaske i går, og jeg rykkede op i min seng i nat. Så og ja, mit outfit, det er egentlig bare det her. Alle de der specs, altså sådan en trøje, skørte, kjole. Og den var også en hestehale. Ja. Jeg har lige sådan og tjekket de sociale medier, og så skriver sammen med Laura. Så ja. Det er egentlig bare rigtig godt. Så jeg tjekker de sociale medier. Så ja. Vi var i Esbjerg Storcenter i går. Ja. Wow, en Ferrari. Men ja, som sagt, jeg sidder egentlig bare og tjekker de sociale medier. Så vi ses egentlig bare lidt senere. Hej hej.